Det er en fornøjelse at være her i dag. Mange tak for invitationen. Jeg er et læsemenneske. Jeg har læst hele mit liv, og det startede på biblioteket. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på den amerikanske forfatter og samfundsdebattør, Frances Ann Lebovich, som har sagt, en bog skal ikke være et spejl, den skal være en dør. Det synes jeg er utrolig rigtigt. Det er et skarpt, og det er et sandt udsagn. En bog er en dør, der giver os muligheder for at se os selv i et nyt lys og lære af, hvad andre har oplevet. Når vi læser, får vi nye perspektiver på tilværelsen. Vi finder måder at komme videre på, perspektivere vores dagligdag, nye veje at betræde. Vi lærer om os selv, og frem for alt, så lærer vi om andre mennesker, andre forhold, når vi læser. Rigtig mange danskere træder ind over jeres dørtærskler på bibliotekerne, både fysisk og digital forstand. I er med til at tegne deres horisont. Hvad enten I introducerer dem for kendt eller nye forfatterskaber. I spiller en fuldstændig afgørende rolle som et demokratisk forsamlingshus, der består af dannelse, der består af møder, der skaber fællesskaber, der skaber rum til fordybelse, der skaber rum til læring. I Slytters fattige 80'er voksede jeg op i Birkerød. Min far pottemager og min mor korrespondent. Der var meget tøj for mødrehjælpen og flere kødfri dage, før det blev populært. Masser af kærlighed og masser af samfundsengagement. Og hver eneste søndag, jeg er den ældste ud af en søskendeflok på 4, der gik jeg enten sammen med min mor og far ned gennem stisystemet, ned på Birkerød Bibliotek. Med mine to små brødre og min søster i enten barnevogn eller hånd i hånd. Og de der små rum, der er i den der røde murstensbygning, med de skrå vinduer og arkitekttegnede, for den gang arkitekttegnede vægge, dannede rammen om min første oplevelse med bibliotekerne. Det her med at kunne tage en bog ud af væggen. Før jeg var gammel nok til at læse, kunne andre måske læse højt. Nogle gange var der fælleslæsning i de små rum. Evnen til at glide ind i en bog, den der verden, hvor man får sit indre blik, når der bliver læst højt, eller man selv læser, ser billederne glide forbi, man bliver draget ind i fortællingen, man forestiller sig, og man bygger videre på historien. Altså den læring, den dannelse af det perspektiv, min egen oplevelse, og som jeg ved, tusindvis af andre danskere hver eneste dag får som oplevelse på landets biblioteker, den er helt unik. Og det er et rum, som vi skal værne om at udvikle. Altså, og særligt i en tid, hvor at vi ved, at rigtig mange af vores unge mennesker, mellem 11 og 16, bruger mellem 4 og 5 timer hver dag på sociale medier. Så er det rum, hvor newsfeeds og reels og fake news og oplevelser og billeder, hvor man sammenligner sig selv og helst skal se ud på samme måde som alle de andre, det rum, det skal vi passe endnu bedre på. Det synes jeg er vigtigt at kommunikere. Og for mig selv som menneske er bibliotekerne, og er bibliotekerne stadigvæk, et sted, som jeg søger tilbage til. Så ved jeg, at jo ældre man bliver, særligt op i teenageårene, så kan det være sværere at komme ind igen i biblioteket. Selv gik jeg i korte bukser i Venstres Ungdom i nogle år, før jeg var med til at starte Moderaterne. Og der var biblioteket sådan et helt naturligt sted for at låne mødelokaler og holde politiske møder. Og på den måde ved jeg også, at bibliotekerne i dag er forsamlingshuse. Langt mere, end de måske har været før. Og stadigvæk er. Jeg sad hårdt i bilen og kom til at tænke på, at der i aften bliver sendt fredagstamtam. Hvis man nu kaldte det for pædagogisk underholdningstv, så ville det nok skræmme en seer eller to væk. Og jeg ved godt, I ikke har noget at gøre med skolebibliotekerne. Men jeg bliver nogle gange så trist, når jeg er ude og besøge en skole, og jeg kan se, der står pædagogisk læringscenter. Jeg kan se, der er en enkelt lærer, der smiler. Og det er ikke for at tale kollegaer derned. Der er rigtig mange dygtige folk på vores pædagogiske læringscenter, der gør alt, hvad de kan for at få børn og unge til at læse. Men når vi nu i fællesskab lige om lidt lancerer en ny kampagne for at få flere børn til at læse, for at få flere mennesker til at læse, så er vi også nødt til at tænke på indpakningen. Det ved jeg, mange af jer hver især er vanvittigt dygtige til. Og det er jo også en snak, jeg gerne vil have med mine kollegaer i regeringen. For læselysten, den grundlægges tidligt. Og jo mere man læser, jo mere man er i stand til at opleve, perspektivere, sætte sig ind i sin nutid, sin samtid, og dermed også forstå sin fremtid, desto mere hele mennesker bliver vi. Desto bedre forudsætninger har vi for at uddanne os, for at interagere med resten af samfundet. Og den rolle, og den position, og den opgave, er vores folkebiblioteker de allerbedste til at løfte. Så ved jeg, at flere af jer har gode forslag til, hvad jeg kan gøre som minister. Og sammen med Charlotte og Mogens,
og mange af de andre ordfører. Der har vi jo sat os for at lytte, og det kommer vi til. Og vi vil også gerne forandre. Jeg håber på, som minister, at stå i spidsen for et bredt kulturpolitisk flertal, der indgår kompromiser, når det er nødvendigt. Der tør rydde op i forældet lovgivning. Der tør være med til at forandre, men også tør være med til at prioritere kulturområdet økonomisk. Regeringens politik er, at kulturen skal fylde mere og være mere for flere. Og det gælder også den transformation, man er igennem på bogmarkedet, hvor mere bliver digitalt, hvor det at komme ud til en forfatter, der lancerer en bog, og deltage i hele rejsen med skabelsen og instruktionen og perspektiveringen ud over læsningen, bliver en større og større del af oplevelsen. Den rejse vil vi gerne som politikere med på. Nu håber jeg ikke, at jeg tager mine kollegaer til indsigt, men jeg fornemmer sådan set på baggrund af det, der er blevet sagt i debatten lige før, at vi er en til en enige. Og på baggrund af jeres input, vil vi gerne være med til at forny forældet lovgivning. Fordi vi skal passe på det helt unikke, vi har på landets folkebiblioteker. Og jeres arbejde bliver kun nemmere, hvis vi lytter til de nødvendige forandringer, I også ser, der er et behov for. Så med en opfordring til, at gode idéer, perspektiver og input, ikke kun sendes til mine kollegaer i Kulturministeriet, men også overleveres til mig selv og til de ordfører, der er til stede. Så vil jeg sige mange tak, fordi I har givet mig lidt taletid her på jeres topmøde. Det er en fornøjelse at være her. Jeg kommer til at fortsætte dialogen, både med Michelle og jeres repræsentanter fra de forskellige kommuner, de forskellige folkevalgte institutioner, og forhåbentlig mange af jer. For det er ikke kun Birkerød Bibliotek, der ligger lige ved stationen, jeg har planer om at besøge. Jeg kommer meget gerne rundt i hele landet og tager dialogen med jer, når vi er til at mødes. Så tak for invitationen. Tak for ordet. Tak skal du have. Og nu kan jeg jo forstå, Kurt, du ligesom skal vurdere, om det var fornuftigt, det der blev sagt. Ja, jeg synes, det lød hammerende fornuftigt. Nå, det er jeg glad for at høre. Det er jo altid noget. Det er altid godt at høre historier om, hvordan biblioteket har haft en betydning for ens lyst til at læse osv. Og også måske, jeg kommer til at lure på, fordi når man søger i bibliotek.dk for eksempel, ja. Tænker, har Jakob Engel Schmidt nogle bøger stående på biblioteket? Det har han ikke. Der er ikke rigtig noget. Til gengæld, så har jeg læst i et stort interview med dig i Information for et par måneder siden, at du skriver poesi i fritiden. Ja, det er rigtigt. Og det har du gjort, siden du var teenager. Oh yes. Så hvornår udkommer den? Jeg har en far, der er pottemager. Ja. Han selv kan skabe tallerkener og kopper og små skulpturer og ting, der bliver brugt i hjemmet, men også på enkelte restauranter. Det er jeg meget, meget, meget stolt af. Min bedre halvdel har udgivet hendes første bog for nylig. Den findes på jeres biblioteker. Det er vi meget stolte af hjemme på matriklen. Men omvendt, når jeg skriver, og når jeg skriver lyrik, så er det primært for mig selv. Jeg skriver også dagbog. Og man skal jo ligesom, tror jeg, have selvindsigt nok til at vide, hvad der kan have en interesse, og hvad der måske er et niveau, der er lavt nok til. Jeg tænker bare, hvis nu kulturministeren udgiver en samling poesi, så vil de jo simpelthen tænke på bibliotekerne. Dem bliver vi sgu nødt til at købe nogle gode stakke af, ikke? Jo, og det er jo risikoen. Altså, ligegyldigt, hvor lav kvaliteten er af det, jeg eventuelt måtte skrive, og jeg synes selv, det er en fornøjelse at skrive. Mm. Så vil politikken og informationen og andre jo skynde sig at anmelde det, og det vil så blive et sted mellem 0 og 1,5 hjerte eller stjerne, ikke? Ja. Okay. Men ved du hvad, lad os sige, det holder vi øje med. Ja, og du ja, i det samme interview her i Information, der er du citeret for at sige, at altså, Kulturministeriet har fyldt for lidt, og det er jeg ved at lave om på, siger du så. Det er korrekt. Så var du inde på i talen her, det med økonomien og ambitionen om, der skal flere penge til kulturområdet, og dykker man ned i Moderaternes principprogram, som I har været så letsindige at lægge på hjemmesiden, så alle kan beskue, hvad der står, så står der, vi vil sætte en ekstra milliard af på finansloven, der skal hjælpe med at genoprette kulturlivet og genindføre gratis adgang til nationalmuseer. Hvordan gik det med det, med den finanslov, der blev vedtaget i den her uge? Jamen altså, vi fandt jo nye penge i forhold til et par 100 millioner kroner. Ja. Det er jo ikke sket de sidste mange år. Nogle af dem blev også brugt til at sikre, at institutioner, der var presset, kunne fortsætte. Det er jo en ambition, jeg deler med flere af de politikere, der er stedet i dag, at prioritere vores kulturliv yderligere. Og når vi har skrevet det så specifikt, så er det fordi, vi mener, at kulturen kan mere, end den får kredit for. Altså kunst i sig selv er smuk, den er erkendende, den er skabende, og det skal man ikke spænde for en vogn. Men at kulturen skaber fællesskaber, idrætten skaber et rum, hvor vi er sammen og nyder hinandens fællesskab. Og nyder at spille bold eller håndbold eller noget helt andet. Når vi ser smuk scenekunst eller besøger et museum, er vi sammen med folk på en helt anden måde. Det skaber et rum, det skaber et fællesskab. Det er frivilligt, det bliver forpligtende, det er med til at
Det er faktisk med til, udover at danne at finde samfundet sammen. Jeg kommer lige. Og nu spares, altså. Nej, jeg stopper dig lige, fordi nu kan jeg høre, at du har fundet den der CD frem, som alle politikere har, der hedder CD'en med 12 gode Jakob Engel-Schmidt hits, og så har du fundet hit nummer 3 og trykket den på, fordi det der med at skulle forholde sig til, at der faktisk okay. er ret langt til den der milliard, som I gerne vil have. Jamen, det er sgu ikke lige det fedeste. Jo, fordi, altså prøv at høre, Kurt. Jeg er jo den første kulturminister i mange år, der sidder i regeringens økonomi- og koordinationsudvalg. Præcis. Det betyder jo, at jeg har brugt de sidste 3 uger på at sidde og forhandle finanslov. Ja. Og det fungerer jo på den måde, at Nicolai Wammen, han sidder her, og så sidder Stefan Lose der, og jeg sidder her, og så sidder partierne overfor. Og vi taler om, hvordan kan vi bruge pengene. Jeg har fået gode idéer fra kollegaer og de politiske samarbejdspartnere, og så sidder vi og prioriterer. Og de sidste mange år er det jo ikke ligefrem gået op ad bakke på kulturområdet. Det vil jeg sige. Så altså, vi har brugt 3 uger på at skrive et regeringsgrundlag på Marienborg, hvor kulturområdet og kunstområdet fylder mere, end det nogensinde har gjort. Så er det ordentligt lykkedes at finde flere penge. Kan man en til en få alt, hvad man gerne vil have, når man er et parti med 9,3% af opbakning? Det kan man ikke. Men jeg er stolt af, og det kan jeg sige, mens jeg kigger dig og resten af forsamlingen i øjnene, over den position, kunst og kultur har fået i regeringsgrundlaget, og hvordan det lykkedes allerede i første finanslov, som er en driftfinanslov, at tiltrække mere opmærksomhed og flere midler til en lang række institutioner, som ikke har oplevet det de sidste mange år. Nu har du ikke hørt det, for jeg har faktisk stået mange gange her på scenen, både i går og i dag, og rost, at der nu findes et regeringsgrundlag, hvor ordet kultur overhovedet optræder. Ja, præcis. Ja. Altså, det er jo så minimumsniveau, ikke? Der er også, hvis vi dykker lidt mere konkret ned, for der er jo langt til den der milliard, og det bliver nok heller ikke til næste år, og måske heller ikke lige til næste år, men det er måske pø om pø. Jeg arbejder på en stigende kurveudvikling. Lige før her, der siger Pau Østergaard fra Biblioteksforeningen, at biblioteksloven, den kunne godt trænge til en revision. Den har godt og vel 20 år på banen. Den må gerne blive noget mere. Der må gerne blive noget mere aktiv, mindre passiv. Har du, altså for det er jo ikke noget, der står i regeringsgrundlaget, at der skal pilles ved den. Men hvad tænker du selv? Nogle gange, når man tager det sådan nogle møder her, får man beredskaber. Ja. Det er fordi, man har dygtige embedsfolk, der skriver vigtige ting, man helst skal forstå. Og har de slet ikke forudset det? Jo, de har nemlig forudset, at jeg skal svare positivt, men også lidt afværgende omkring det med biblioteksloven. Så men det vil jeg ikke gøre. Ja. Det, jeg egentlig prøvede at gøre før, og det kunne godt være, at jeg skulle have sagt det sådan lidt mere specifikt, er, at jeg godt ved, at I vil tale om biblioteksloven, og det vil jeg meget gerne tale med jer om. Men det, vi har på dagsordenen inde i Kulturministeriet, det er, lige om lidt udmønter vi en masse penge på det kulturelle aktstykke. Så laver vi et idrætsaktstykke, så laver vi en musikhandlingsplan. Så forhandler vi medieforlig, så gennemfører vi en masse lovgivning omkring et DSM-direktiv, det er sådan noget med rettigheder for kunstnere over for producenter, og så debatterer vi den første kulturpolitiske redegørelse i 25 år, hvor I øvrigt via jeres repræsentanter har sendt et flot bidrag. Herefter så er der en arbejdsgruppe på museumsområdet, der afrapporterer efter sommerferien. Så laver vi forsøg med kulturpas. Der skal jeg også over landevejs røve nogle penge i Finansministeriet. Men biblioteksloven? Men det er jo så derfor, at jeg prøver at tale dig ind sådan helt didaktisk i, at hvis man gerne vil lobbyere for en ny bibliotekslov, så er tidspunktet nok sådan midt august, når Mogens, Charlotte og jeg er kommet hjem med lidt mere solbrugt tang, og ligesom har lidt mere hul i kalenderen til at igangsætte nye politiske initiativer. Jeg kan se, at der bliver noteret i kalenderen rundt omkring. Okay. Så det er ikke sådan fuldstændig sort for dig at tænke i, at den måske faktisk trænger til en voldsom revision i forhold til og tage højde for os, hvordan medievirkeligheden ser ud? Nej, bestemt ikke. Som kulturpolitiker skal man bare notere sig, at der er mere end 450 steder, hvor bibliotekerne har en berøring hver dag med herre og fru Danmark. Hvis der er en lovgivningsramme, der er forældet, og der har været et ønske gennem det, eller om at kigge på biblioteksloven gennem længere tid, så er det eneste ansvarlige da, at invitere nogle mennesker, der er klogere end en selv, til at komme med input til, hvordan man gør. Den måde, jeg arbejder på i ministeriet, det er at invitere folk indenfor. Da vi lavede forhandlinger om inflationshjælp, der inviterede jeg alle de organisationer, der findes på kulturområdet, og taler på vegne af andre ind til et større møde, hvor vi drøftede, hvad er det, man bedst kan gøre. Det kom så også konkret til udtryk ved, at vi lavede en pulje til drifttilskud og en til energirenoveringer. Forud for det arbejde med museumsreformen har vi haft 150 mennesker til det største gruppearbejde nogensinde i Kulturministeriets historie. Og efterfølgende har jeg holdt en del møder sammen med kollegaer med de ikke statsanerkendte museer. Og nu har vi nedsat en arbejdsgruppe. Altså måden at få indflydelse på i vores kulturministerium, det er sådan set at gennem den gode, dybe og udfordrende samtale. Og så kan jeg lytte til det meste, og så vil jeg være enig i noget, og andet vil jeg gerne vide noget mere om.
Vi har her i debatterne i formiddag, inden du kom, der har vi talt meget om altså betydningen af, at et bibliotek er inden for rækkevidde, at der ikke er for lang vej. At, og mange steder, der er, altså bogbussen er for eksempel forsvundet, og den almindelige bus, der så kunne bringe ind hen til biblioteket, den er stort set holdt op med at køre også. Og der blev talt om her i den seneste debat, at det kunne jo være, at der skulle være for eksempel, man kunne lege med et afstandskrav og sige, der må kun være x antal kilometer til et sted, hvor man kan låne bøger. Er det en idé, du kan se for dig og tænke, hold da kæft, hvor har de tænkt det godt her på det her bibliotekspolitiske topmøde? Den tager vi med. Ej, irriterende spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, jeg tænker umiddelbart, at det er et ægteskab mellem nærhed og kvalitet. Mm-hmm. Hvor begge dele er lige vigtigt. Altså, jo mere spændende, fuldendt og indbydende det rum, man går ind i, er på biblioteket, desto større er lysten jo til at komme igen. Mm. Og jeg tror egentlig hellere, at jeg vil have flere af de rigtig dejlige, indbydende og gode rum, end jeg vil have mange. Omvendt, så er det også kvalitet. Tak for det. Det havde jeg faktisk slet ikke forventet. Omvendt, så ved jeg jo bare fra min egen tid som kommunalpolitiker, hvor meget det betyder, at der er et bibliotek og et samlingssted mange steder i store kommuner. Og de krav er man jo nødt til at balancere, og de ønsker man er nødt til at balancere. Så det vil være meget lidt sindigt af mig at sige, jamen det siger jeg da bare ja til, fordi så når jeg sidder til økonomiforhandlinger med KL, eller mine kollegaer gør, så vil direktøren for, eller formanden for Kommunernes Landsforening kigge mig dybt uromantisk i øjnene og sige, du har på bibliotekernes årsmøde sagt, sagt, at vi skal have et afstandskrav. Ja. Det betyder, at vi gør enten... Men vi kan bare aftale, det bliver mellem os her. Ja, ja, naturligvis. Der er jo ikke mere end et par hundrede mennesker til stede, så det er der ikke nogen, der får noget at vide om. Nej. Det, jeg prøver at sige, Kurt, er, at når vi skal kigge på biblioteksområdet, og det skal vi, så starter det sådan set med en samtale, hvor de perspektiver, ønsker og forandringsbehov, der måtte være, bliver talt ind i en politisk kontekst, bliver kvalificeret og også bliver perspektiveret. Mm. Og når den proces er overstået, så vil jeg også godt melde tilbage i forhold til jeres input, hvordan vi så griber det an. Men jeg tænker jo, at det her møde i dag er jo begyndelsen på den proces, som så kan tage et stykke tid. Den vil der blive holdt øje med. Det er fuldstændig sikkert. Vi skal til, tiden løber, vi skal til at runde af. Jeg synes ellers, det er en hyggelig samtale. Ja, det er det. Men der er simpelthen et ur, der tikker ubønhørligt her, og du har også nogle andre aftaler i kalenderen. Og det er meget sjovt, fordi på vej herop, så bliver vi skrevet. Ham Kurt, han overholder tiden til punkt og prikke. Ja, men ja, i dag har jeg fået lov til at skride lidt, så det gør han ikke helt. Jamen lige her til allersidst, er du sådan lidt ærgerlig over ikke at være blevet spurgt til den der sag med jeres nu... forhenværende, i hvert fald lige nu forhenværende, kulturoverfører hos Moderaterne. I det mindste spurgte du mig ikke, om jeg var blevet klappet på numsen af Lisette Risgaard. Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Men er du det? Jeg har den holdning, at vi skal opføre os ordentligt alle sammen. Ja. Det skal vi i allerhøjeste grad gøre som politikere. Ja. Og ellers må man tage konsekvensen. Men jeg spørger nu alligevel til Jon, fordi man var trods alt kulturordfører og sådan noget. Der er spekulationer i, kommer han tilbage eller ej. Du sagde forleden, da flere journalister spurgte dig, der brugte du udtrykket, det er nok tvivlsomt. Ja, og det står jeg ved. Altså som kulturordfører. Når man siger sådan, er det så ikke det samme som at sige, at han kommer ikke tilbage som kulturordfører? Altså jeg kan jo nok ikke uddybe det mere, end det jeg har sagt på tv. Det er jo en svær sag for mig. Det kan du da godt, det er da bare dit valg. Ja, det er rigtigt. Men der er også en eller anden form for konduite i forhold til andre mennesker. Og selvom man har begået fejl, så er der også et menneske nede bagved, der ligger ned. Og frem for alt er der en pige, der har været meget i fokus, som jeg ikke vil gøre livet sværere for. Tværtimod gør vi alt, hvad vi kan for netop at hjælpe hende. Og det er jo sådan set det vigtigste. Vi får se, hvad der sker. Ja. Inden du får lov til at forlade scenen her, Jakob Engel-Schmidt, så har Pau en særlig lille gave til dig. Jeg vil bare sige, at man kan altså også holde med Lyngby Boldklub, når man bor på Vestegnen. Kan være det. Det er godt. Det er godt, Jakob. Dit hjemmebibliotek, det er Birkerød, kan jeg forstå. Ja, det kunne. Læg mærke til dørene. Mit civile arbejde er jo malersvend, dem har jeg malet. For, det er løgn! Synes du ikke, det ligger utroligt charmerende? Du ved, det er super, det er et super fedt bibliotek. Ned mod Præstegårdslunden, og så, ja, men det, så blomstrer frugttræerne. Ja, men ligesom mange andre, så er det et super fedt bibliotek. Ja. Virkelig, virkelig lækkert. Jeg vil sige, det nede i Lyngby ud mod Mølleåen, det kan altså også noget. Det har jeg ikke malet. Ja, det var ikke fordi, vi skal. Nej. Det har jeg ikke malet. Men, min mester synes, at fordi jeg sad i biblioteksforeningens forretningsudvalg dengang, så skulle jeg have lov at male de døre, da vi fik opgaven i firmaet. Så det gjorde jeg. Det er ikke derfor, jeg er her. Men jeg vil give dig en gave. Ja. Fordi du var meget imødekommende. Jeg synes, det er godt at give en skruerlag på kulturen i forhold til så mange andre. Ros for det.
Også ros for, at du har kaldt dig minister for demokrati og dannelse. Og så skal du vide, det forpligter. Ja. Nu har du stået nærmest og inviteret på kaffe. Og det tager jeg dig på ordet. Og så tænker jeg, at vi får snakket om bibliotekslov og dansk kulturliv. Hvordan vi måske får hjælp til at bygge en organisation op, der gør, at kulturen kan tale med en stemme. Så vi kan tage mere ansvar på os, der rækker ud over kulturens egen sfære. Det har også været et af temaerne tidligere i dag. Så tak fordi du kom. Pau, det er mig, der takker, og tak for det her. Jeg glæder mig til dialogen, og du skal ikke være bekymret for ikke at blive inviteret på kaffe. Det er godt. Min gode kollega godt. Sabine har allerede noteret det, tror jeg. Tak for alle sammen. Det var en kæmpe fornøjelse.